I dag der skal vi kigge lidt på forskellige handsker. Handsker, som er gode til vejret lige nu, efterårssæsonen her, men også handsker, som kan klare sig et stykke ind i vintervejret. Den første, vi skal kigge på, det er Grip Grabs Hurricane Handsk. Det er en handsk, der er vind- og vandafvisende. Det er en handske, som har lidt gelpuder i, ligesom vi kender det fra sommerhandskerne. Så stadigvæk en handske, hvor man får noget komfort i, og ikke en decideret luffe. Der er også lagt lidt silikone på den, som har et godt greb. Der er lidt små detaljer på, Grip Grab logo og så videre, som er reflekterende, så en sikker handske at køre med i trafikken. Og så er den faktisk også touchscreen kompatibel, så man kan komme til at fange telefonen, uden at man skal til at stå og have handskerne af i kolde. Fed allround handske, rigtig lækker til det vejr, vi har lige pt. En anden handske, også fra Grip Grab i det her tilfælde, lidt sjov handske, det er en strikhandske. Den er super rar at have på, sidder helt lækkert tæt til hånden. Og så er den faktisk lavet med vind- og vandtæt indlæg. Så en fed handske til rigtig vådt vejr også. En sjov kombi med strikken her, ikke også? Og samtidig så er det altså også en åndbar handske. Og som vi så over på Hurricane, en hel masse små gelpads, eller hvad hedder det, silikone dutter på den. Igen, så man har et rigtig godt greb på styret. Sjov og lækker handske at køre med. Så har vi jo, som vi også tidligere set, Rogelli. Rogelli er et mærke, der laver en rigtig fedt grej til nogle rigtig favorable priser. Og de kører en handske her, som også er vind- og vandafvisende. Silikone i håndfladen. Igen, godt greb. Og så er den faktisk rigtig lækker lang skaft på, så den er god til at slutte tæt sammen med ærmeren på trøjen, når man sidder og strækker lidt efter styret. Så man undgår det her barestykke hen over håndledet. Super fed handske til en rigtig skarp pris. Det er jo bare et lille udvalg det her. Vi har masser af forskellige handsker til sæsonen nu og til vintersæsonen inde på hjemmesiden. Så tag og kig ind, eller kig ned forbi butikken. Man kan altid få lov at prøve os. God dag!